Handler terrorisme om frygt, eller handler det måske snarere om kedsomhed? Det er det spørgsmål, som jeg gerne vil stille til jer i dag, og jeg vil prøve at komme med forskellige argumenter for, at man måske burde betragte terrorisme mere i kedsomhedens lys, end man som regel gør det, hvor man som oftest antager, at terrorisme det handler nu engang om frygt. Det er egentlig ikke, det er ikke så overraskende, kan man sige, at man som regel taler om terrorisme som noget, der handler om frygt, fordi der er rigtig mange gode grunde til at se på det på den måde. I terrorforskningen der er der især to traditioner, som helt overordnet set, to måder, hvorpå man behandler emnet, hvor man kunne kalde den ene den klassiske terrorforskning, og den anden den mere kritiske terrorforskning. Og det interessante ved begge de her traditioner, det er, at de er sådan set enige om, at det handler om frygt. Groft sagt. Den klassiske terrorforskning er den forskning i terrorisme, som stiller spørgsmålene, hvad er terroristernes interesse, hvad er deres formål, hvad er deres metoder, hvorfor gør de det, de gør, og hvor kunne de tænkes at gøre det næste gang. Interessen for de klassiske terrorister er altså Osama bin Laden og kompagni. De er interesserede i at finde ud af, hvad sådan tendenserne kunne vise sig at være fremover, eller finde ud af, hvad det er for motiver, der driver folk til at gøre sådan nogle ekstreme handlinger som terrorangreb vitterlig er. De mere kritiske terrorforskere lægger et andet fokus på sagen. De stiller spørgsmålet, hvem har interesse i at tale om terrorisme på den måde, som vi generelt taler om terrorisme. Det vil sige, at de stiller spørgsmål om, hvordan vi italesætter forskellige terrorangreb eller truslen fra terrorangreb. Et klassisk emne for de kritiske terrorforskere vil være præsidenter som George W. Bush i USA. Altså, hvad fik han ud af, at 9/11 pludselig var der? Hvad fik han ud af, at man pludselig kunne fornemme den her frygtige befolkning? Hvad fik han ud af, at han kunne gennemføre forskellige lovpakker med legitimitet, fordi at det skulle til for at bekæmpe truslen fra terrorisme? Så den klassiske tradition i terrorforskning er den, der interesserer sig for terroristerne, og de kritiske er dem, der interesserer sig for dem, der taler om terroristerne. Og det interessante for vores lille spørgsmål i dag, det er så, at begge disse traditioner er fuldstændig enige om en bestemt ting, nemlig at det grundlæggende spørgsmål omkring terrorisme, det er spørgsmålet om frygt. Altså, frygten er ligesom den grundlæggende følelse, som vi alle sammen på en eller anden måde bliver stillet over for i forbindelse med terrorisme. Hvad end det nu er på grund af angrebene, eller på grund af dem, der taler om angrebene. Så den grundlæggende tese er, at terrorisme handler om frygt. Og når man får præsenteret sådan en tese, så kan det være behjælpe nogle gange at lede lidt efter nogle tegn på, at det måske kunne være anderledes, hvis man rent faktisk vil argumentere for en eller anden påstand. Det, jeg vil pege på her, er en bestemt udvikling i holdningen til henholdsvis muligheden, sandsynligheden for et terrorangreb og holdningen til brugen af tortur som middel i kampen mod terrorisme. En udvikling, som skete i årene fra 2009 til 2011 i USA. I den periode, der viste det sig ved undersøgelser blandt befolkningen generelt, at man langsomt, men støt, blev mindre og mindre bange for terrorisme. Man forventede i stadig mindre grad, at amerikanerne ville blive udsat for et terrorangreb i den nærmeste fremtid. I samme periode viste det sig imidlertid også, at folk var mere og mere villige til at acceptere ret ekstreme midler i kampen mod terrorisme. Man var simpelthen mere og mere villig til at acceptere anvendelse af tortur for at bremse eventuelle terrorangreb. Det i sig selv stiller et godt spørgsmål til dem, som argumenterer for, at frygten for terrorisme er et af de bedste midler til at gennemtrumfe forskellige retspolitiske stramninger til at bekæmpe terrorisme med. For eksempel altså tilladelsen af tortur eller forskellige tilladelser i retningen af stærkere overvågning af samfundet, stærkere midler til ordensmagten til at sætte folk fast på ubestemt tid osv. osv. Så det her lille skifte i holdningen til for eksempel terrorisme og tortur stiller et godt spørgsmål til tesen om det overhovedet er frygt, det handler om, når vi snakker om terrorisme. Hvis man skal
til at betragte terrorismen og de følelser, vi har omkring den på en anden måde end det her, som plejer at være tendensen i både forskning og offentlighed, nemlig at terrorisme skulle handle om frygt, så er det mit forslag, at vi betragter den i forhold til kedsomhed. Og der vil jeg prøve at anbefale jer bare at overveje en enkelt lille simpel ting, som måske kan pege i retningen af den her pointe. Nemlig, prøv at forestille jer en verdenspolitisk situation, hvor politikken generelt set er mere kedelig, end den var lige inden 9/11, altså lige inden 11. september 2001. Jeg tror næsten ikke, det er muligt, og der er faktisk ret mange, der har beskrevet det her som sådan en stilstand i politikkens udvikling, der skete fra murens fald og så frem til 9/11. Altså, hvad var der tilbage der? Der var administration, og der var udbredelse af den sejrende part i den kolde krig til så store dele af verden som muligt. Altså, det liberale demokrati skulle udvides, og så var historien sådan set afsluttet. Det næste skridt, som jeg så gerne vil have jer til at overveje, det er, at de her følelser som frygt og kedsomhed måske alligevel kan siges at have et eller andet med hinanden at gøre. Hvis man skulle forestille sig, hvad det egentlig er, som man frygter i forbindelse med terrorisme, så vil man ret hurtigt komme til den erkendelse, at det egentlig altid er noget ubekendt. Det, som terrorismen, når vi frygter den, handler om, er aldrig, at det, som vi allerede har oplevet, skulle kunne gentage sig, men langt snarere denne vished om, at noget ubekendt, noget, som vi endnu ikke ved, hvad er, pludselig kunne ske med os. Det vil sige, at det er den radikale, åbne mulighed, som for alvor presser sig på i forhold til terrorismen, når vi frygter den. Hvis vi tager Søren Kierkegaards ord omkring angsten ind her, så vil man kunne sige, at faktisk så er frygten for terrorismen meget bedre beskrevet som en bestemt form for angst, nemlig det, som Kierkegaard kalder mulighedens mulighed. Altså selve det, at muligheden, denne åbne, uvisse, usikre fornemmelse af, at et eller andet kunne ske, som vi ikke rigtig ved, at den i sig selv, altså usikkerheden, åbenheden, er enormt præsent. Det er det, der skaber angsten. Selve den åbne muligheds mulighed er angstens egentlige motor. Og hvis vi tager en anden eksistentialistisk filosof, nemlig den tyske Martin Heidegger, så beskriver han kedsomheden på en måde, som er på en eller anden måde interessant at lide denne forståelse af angst hos Kierkegaard. Han beskriver nemlig kedsomheden som brakliggende muligheder. Altså det, at vi egentlig har alle mulige muligheder. Når vi keder os, så er der alt muligt, vi kunne gøre, men vi har ligesom ikke rigtig noget at gøre med alt det, vi kunne gøre. Vores muligheder er flade, uinteressante, kedelige, døde. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal stille op med dem. Så muligheden i kedsomheden er flad, kedelig, uinteressant, har ingen kraft, og i angsten, der er det erfaringen af, at muligheden vitterlig er kraftfuld. Den er vitterlig åben og upræcis, men det føles meget nærværende, dette at alt muligt åbent og upræcist kunne ske med os. Så vi har denne sammenhæng mellem to forskellige meget radikalt modsatrettede stemninger, men hvor den ene altså er kedsomheden, og den anden er angsten. Og der vil det interessante være at sige, at måske er det en langt bedre måde at forstå den måde, vi forholder os til terrorismen, den måde, vi reagerer på terrorismen, ved at forstå det i disse kategorier, end at forstå det i de kategorier, som man meget ofte vil gøre det, nemlig, hvor sandsynligt er det, at der sker terrorisme. Og hvis vi tror, at terrorismen er meget sandsynlig, så bliver vi meget bange for terrorismen, og så frygter vi det, og så vil vi måske være mere tilbøjelige til at acceptere de her forskellige tiltag, som for eksempel tortur til at bekæmpe terrorisme. Så i stedet for, at vi snakker om sandsynlighed og usandsynlighed, så kunne man langt bedre snakke om mulighedens kraft og manglende kraft. Og når vi erfarer denne mulighed som værende kraftfuld, så erfarer vi den som angst, og når vi erfarer den mulighed som mindre kraftfuld, så erfarer vi den som kedsomhed. I den forbindelse så er det interessant, at Kierkegaard siger en ting til om angsten, som kan være interessant for os her. Han siger, at angsten er en antipatisk sympati og en sympatisk antipati. Især i forhold til den sidste her, en sympatisk antipati, der er det altså en ubehagelig følelse, som alligevel vækker en eller anden sympati hos os. Der er noget ubehageligt ved at være i en tilstand af angst, men der er også, som han siger, en eller anden sødme ved denne følelse. Et eller andet, der piger, et eller andet, der lokker, et eller andet, der ægger os på en eller anden måde.
Og tanken om, at kedsomhed måske er den relevante kategori, at den interesserer sig for i forbindelse med terrorisme, er altså tanken om, at det, som vi i virkeligheden får ud af at erfare terrorisme, er en angst, som river os ud af en politisk virkelighed, som er alt for kedelig, som er alt for uinteressant, som handler om administration, som handler om udbredelse af noget, som vi alle sammen godt ved, vi synes er det rigtige, nemlig for eksempel liberal demokrati, men en følelse af, at det her, det er ikke rigtig noget, der ægger os mere. Derimod så tilbyder terrorismen en politisk følelse, som er angstfyldt, som måske kan på forskellige vis ægge os, interessere os, giver os en opstemthed, giver os nogen at hade, nogen at være imod. Det kan så enten være Osama bin Laden, det kan være folk som George Bush. Men ikke desto mindre, det som terrorismen vitterligt gør for os, det er, at den gør politikken interessant, nærværende, spændende og også farlig igen.